smykker fremhæver skønheden. Mode smykker til at fange blikket i nuet. Tidsløse smykker som smukke symboler for sjælen. Gulfen. Smykker på mode. Smykker for livet. Hey, Henning! Henning! Min søn, velkommen hjem. Jamen, du har jo valgt økologi. Økologisk brød. Ja, ja, ligesom det Biver og mig lavede i Glumsø-kollektivet i 72. Nej, det ligner ikke hjemme. Jo. Det var Lisbeth, der fandt det i supermarkedet. I supermarkedet? Hallo? Birgit? Så det... Hallo? Kuberg økologisk. Hvor svært kan det være? Placido Domingo. Placido Domingo synger 18 smukke og uforglemmelige kærlighedssange. En fantastisk flot CD med en af verdens største tenorer. Placido Domingo, With Love. Små bløde fødder fortjener en sund start. På et aktivt liv. Skofus børnestøvle i skin eller tekstil er testet og godkendt på Europas førende institut. 100% vandtæt. Tørre fags, tørre fødder. Det sikrer den indbyggede vandtætte membran. Og så er slidstyrken helt i top. Skofus. Selv prisen er fornuftig. 100% vandtæt. Kun i skoringen. Nivea Body Milk indeholder nærende og plejende ingredienser, som beskytter din hud og holder den blød og smidig. Du både ser det og føler det. Nivea Body. Mild omtanke for hele kroppen. Hjælper effektivt i løbet af få minutter. Unik sugeevne. Melambi køkkenrulle. Anne Dorte Mikkelsen. De største hits og de stille sange samlet på to CD'er. Min karriere som kvinde, jeg har lagt min bog. De store og de stille. Skjoldet om 28 Evergreens og et helt nyt nummer. Vil du se mit pæne igen? Et album med Anne Dorte Mikkelsen. Vil du se en lykkelig familie? Langsomt sniger jeg mig ind på den. Jeg kravler på alle fire gennem mudder. Den sagde sådan her. Da jeg prøvede at fange den, hoppede den ind mellem syvende. Jeg kastede mig efter den. Jeg fik den. Da jeg kom hjem, havde jeg mudder overalt på tøjet. Min mor blev slet ikke vred. For det tøj, dine børn praktisk taget bor i, er der Ariel. Ariel blødgør og opløser selv de værste pletter og får tøjet til at se så godt ud som muligt. Få mere glæde af dit tøj med Ariel. Hvad der ligner et frygteligt uheld. Tager en pludselig drejning. What are you, the boyfriend? Da en død pige dukker op. Jeg har en physical proof that I'm so alive. This is a new thing, isn't it? Do you know what's happening in Russia? How close it is to collapse?
Charlie Sheen og Natasha Kinski i Frit Fald søndag 20.55 på TV3. TV3 præsenterer Mandagsbio. Hun får hjælp til at finde sin forsvundne far, men trækkes ind i et spil om liv og død. I'm gonna find out who killed Douglas Bender. Et spil, hvor indsatsen er menneskeliv. He's an annoying little fucking insect, and I want him stepped on. For at overleve, skal de holde sig et skridt foran. Put a rest, pal. Jean-Claude Van Damme i Hard Target, mandagsbio 21.15, her på TV3.